siger på et tidspunkt, at kvinder skal tie i forsamlinger. Hvis man er indremissionspræst, så læser man det som om, at jamen, så kan vi ikke have kvindelige præster, for eksempel. Og da jeg var barn og blev konfirmeret, jamen, så satte jeg måske ikke så store spørgsmålstegn ved den slags ting. Jamen, så var det var jo lige med kristendommen, fordi det var jo det, som ens præst nu forkyndte. Men jeg kan huske, at jeg var meget interesseret i at komme i kirke der omkring min konfirmation. Men jeg kan også huske, at jeg havde mange spørgsmål, som jeg turde stille til præsten. Hvad han egentlig mente med mange af de ting, han sagde. På lærerseminaret, der havde vi et fag kristendom. Og der mødte jeg Jørgen Holm, min lærer. Og han slog benene væk under mig, kan man godt sige. Ikke sådan, jeg blev forelsket i ham. Men han vendte op og ned på min opfattelse af, hvad kristendom var og er. Nemlig, at det ikke var sådan en moralsk måde at tænke på med, at der er noget, man ikke må. At kristendom var noget med at slå hinanden oven i hovedet og sådan noget. Men han åbnede faktisk en helt ny verden for mig, kan man godt sige. Og hvor filosofi også blev en del af det, hvor vi læste Kierkegaard og Løgstrup. Så der gik ikke særlig lang tid. Jeg tror, der gik et halvt år, så vidste jeg faktisk godt, at jeg ville læse teologi. Sige, at jeg møder folk i livets højdepunkter, på godt og ondt. Jeg møder dem, når de har fået et barn, når det største i deres liv er sket. Og når jeg så har haft dåbssamtale, ligesom jeg har haft i dag, jamen, så er det jo tydeligt, at så er livet pludselig andet for de forældre. Og man stiller sig også nogle nye spørgsmål til livet. Man har en stor glæde, men man får måske også en bekymring ind i sit liv som førstegangsforælder. Fordi lige pludselig så er man ikke selv den vigtigste person i sit liv. Og så er der begravelserne. Og der er selvfølgelig svære samtaler, men også meget givende samtaler, fordi man kommer jo meget tæt på mennesker, som lige har mistet. Det kan også være livsbekræftende egentlig at have begravelsessalmer. Det er måske noget, man ikke tænker, men at man tænker, at det bare er trist. Men det er det langt fra. Mange af mine begravelsestaler er egentlig ikke triste, de er også livsbekræftende, fordi det menneske, som nu er død, har jo haft et liv engang. Og det er jo sådan set det, som jeg snakker med de pårørende om. Det er, hvad er det for et menneske, I har mistet? Hvad er det for en mor, I har mistet? Hvad er det for en ægtefælle, du har mistet? Og så kommer folk jo i tanker om en masse ting, som vedkommende har sagt og gjort. Og ja, sådan var hun, og det var lige hende. Og så hvor mærkeligt det måske lyder i dine ører, så begravelsesamtaler, det er noget af det, som jeg holder allermest af. Fordi der kommer jeg virkelig tæt på folk. Så det holder jeg meget af. Og selve begravelsen, jo, den kan godt være trist. Og jeg kan da også nogle gange blive berørt. Især hvis nu der er nogen, der græder rigtig meget, så kan jeg godt mærke tårerne eller klumpen i halsen. Men der bliver også der styrker præstekjolen mig, kan man godt sige. Fordi jeg bliver lidt anonym.
Og derfor er jeg egentlig glad for min præstekjole. Den er ligesom en beskyttelse. At nu er jeg ikke bare Jane. Jeg er præsten. Så den beskytter mig, præstekjolen, mod at tage alting lige ind og ned i maven. Og hvis der er nogen, der er rigtig ked af det, så fokuserer jeg også på nogen, der græder helt så meget. Jeg synes, man skal passe på med at graduere i, om folk er lidt kristne eller meget kristne. Og dømme om, hvorvidt at de er lidt kristne, fordi de måske kun kommer en gang imellem. Ofte så bliver jeg spurgt både af minikonfirmander, men også af konfirmander hjem. Nu, Jane, når du er præst, så er du vel rigtig meget kristen. Og så tænker de, at fordi jeg er præst, så må jeg være sådan en slags elitekristen. Og det vil jeg sige, det er jeg ikke. Jeg må skuffe dem. Og se, den historie, den minder rigtig meget om den historie, I lige har spillet for os. Om foråret, der blev væk, men heldigvis fundet igen. Og ligesom alle jeres forældre heller ikke er lige glade med jer, men passer godt på os, så passer hyrden eller Gud også godt på hver eneste af os. Og det er også uanset, om vi som Emil kan komme til at lave nogle skarnstreger indimellem, så passer han alligevel godt på os. Og det er godt at vide. Og tvivlen vil jo altid, den følger os jo som en følgesvend, så tro og tvivl er, at kan man godt sige, at to sider af samme sag. Så jeg tror egentlig ikke sådan, at jeg tror ikke på den der med, at i gamle dage, der var vi så og så meget kristne, og nu er vi sådan afkristne. Himlens mørke farvespil truer overvande. Verden vil vågne op på ny. Fuglesang i vildens sky. Kirken omhandler som sagt alle de store ting i vores liv. Alt det, der gør godt, men også alt det, der gør ondt. Og jeg synes, at kirken virkelig har et bud og et fundament at give mennesker i livet. Så jeg er positiv, men jeg tror, at kirken skal blive bedre til at fortælle den positive historie. Og måske, ja, vi præster, vi skulle blive lidt bedre til måske at skrive nogle læserbreve, og måske menigheden eller menighedsrådet, og fortælle den positive historie om, hvad der egentlig sker i sognene. Så for mig at se, som står inde i det, så er det jo alt andet end dødt, men så er det fuld af liv, det hele. Og det er jo også derfor, jeg er så glad for at være præst, og at jeg siger til dig, at jeg kunne ikke forestille mig noget bedre arbejde, end det at være præst. Og det mener jeg sådan helt ind i hjertet, når jeg siger det. Og jeg vil gerne byde velkommen til jer alle sammen til familiegudstjeneste, hvor vi jo har minikonfirmanderne med i dag. Det er første gang, at jeg